Fra torsdag den 18. juni og frem til søndag den 21. juni kunne man opleve noget nyt i Horsens. Nemlig Horsens State Prison Motorcycle Festival. Det er en festival for motorcykelentusiaster og for drengerøve og familien Danmark med masser af oplevelser, god musik, fede motorcykler og meget andet. Inden festivalen startede, fangede vi projektkoordinator Christian Sækker og Heidi Friis til en lille snak om festivalen. Jeg skal lige starte med at høre, hvordan har mavefornemmelsen det nu her, få timer inden det går løs? Vi har det rigtig godt, og især lige nu her, hvor regnen er stoppet igen. Det er godt. Så nu skal vi bare have noget solskin? Vi skal have masser af solskin. Og de første motorcyklister er ankommet på campen, så der er gang i den. Ja, man kan godt fornemme, at der bliver arbejdet bag os. Og Heidi, der er på besøg, der var I fuld gang med planlægningen af festivalen. Hvad er det for en festival, I kommer til at præsentere for folket? Jamen, det er den folkelige festival, hvor vi har udstilleren med på banen, vi har nogle shows til folk, vi har noget musik, vi har noget mad, vi har noget forskellig whiskysmagning og wellness, lidt af det hele. Så man burde kunne gå herfra med en god oplevelse. Men altså har vi verdens største motorcykler, sådan noget som Boss også kommer og kan lave køreture. Alle mulige sjove elementer, og man kan komme op på en motorcykel uden at køre, eller have motorcyklen køre godt. Det kan man også komme ind og prøve. Det er roligt. Det er første gang, man præsenterer den her motorcykelfestival i Horsens. Hvordan er det blevet taget imod? Hvordan er det gået med billettallet? Jamen, vi synes egentlig generelt, det er taget rigtig, rigtig godt imod. Vi kunne måske have ønsket lidt flere billetter, men sådan er motorcykelfolket. De kigger lidt op på himlen også og ser, hvordan det er. Men vi synes, der har været god opbakning, og alle er klar til vores nye festival, og vi er klar. Foran den store scene fangede vi også Frank Pandue fra Horsens & Friends, som lige skulle have styr på det sidste ved scenen. Det er sådan, at vi jo slår sig lidt med vejret, og det kan godt sådan komme til lige at være lidt bøvlet med, fordi alle de der motorcyklister, de vil have ordentligt vejr, når de skal køre til Horsens og købe de sidste billetter. I dag er det Johnny Madsen, der er hovednavnet herinde på den store scene. Vi har Hungry Men derinde, vi har Electric Guitars, hvor Knud Lindhardt, vores lokale Knud Lindhardt, faktisk præsenterer en single, der har noget med fængsel at gøre her. Og derudover så byder jeg også bandet på Dizzy Miss Lizzy og Twisted Sister, så jeg går ud fra, at musikbudgettet faktisk har været ret stort. Det er faktisk på 4 millioner kroner, så det er virkelig brændt penge af. Det vi skal efterlade, det er, at alle de motorcyklister, som har været her, de skal ud og være repræsentanter og ambassadører for alt, hvad der sker. Sådan at vi næste år kan gøre den endnu bedre og passe den endnu og justere den. Det er ikke sikkert, at den bliver større, men at den bliver bedre justeret til. Fordi det er et område, vi gerne vil bygge op over en 3-årig periode og lave en motorcykelfestival her. Rundt på udstillingspladsen var der mange forskellige forhandlere fra hele landet. Blandt andet Steven Farmer, som havde taget sine Triumph-cykler med. Så vi simpelthen kom herfra. Der er ikke Triumph repræsenteret ellers på messen eller på festivalen. Så tænkte vi, at det giver sgu en god mening at gøre det. Så det har vi gjort. Hvad er det ved Triumph, der har fanget dig sådan? Navnet, historien. Det er en motorcykel ligesom alt andet. Man kan sige, det er ligesom bare religion i at køre motorcykel. iPhone, Samsung, telefoner, Philips, Sony, TV, motorcykler, Kawasaki, Honda, Harley, Triumph. Jeg synes bare, Triumph er et godt navn. Jeg har selv kørt Triumph i 38 år, så det er et godt gammelt mærke. Det er verdens ældste motorcykelmærke, selvom Harley postulerer noget andet. Men det er det. Det er verdens ældste motorcykelmærke, og det er genskabt ved nye ejere i dag. Så gamle Triumph har ikke noget med det her at gøre, kun navnet til fælles. Så fine motorcykler, kører godt og er anderledes at se på, når I kigger på dem, hvis I sammenligner dem med japanske motorcykler, som jo er det, der er mainstream i Danmark. Hvad har du så taget med her i dag? Jeg har taget tre forskellige segmenter med. Jeg har taget en Triumph Speed Triple med, som er den grundlæggende motorcykel til Street Fighter-segmentet. Det er den, de alle sammen har kopieret, og det er originalen, og sådan hænger det sammen. Den der Street Fighter, en stor, stærk muskelmaskine. Så har jeg taget Triumphs Tiger 800 XRX med, som er den nye enduro-maskine fra Triumph. Med masser af elektronik til en fantastisk god pris. Kan alting helt allroundet. Og så har jeg taget min egen specielt bygget Triumph Scrambler med, som jo er en klassisk motorcykel. Hvis man kan huske lidt tilbage, så der er i hvert fald nogen i publikum, der kan huske gamle Steve McQueen, som hedder Den Store Flugt. Når man til de lidt mere almindelige motorcykler, kunne man også besøge Horsens MC Service på udstillingen. Jamen, vi vil rigtig gerne have lov til at bakke op omkring det her rigtig gode arrangement, der er. Og vi håber bestemt, at det er noget, der kommer til at foregå rigtig mange år fremover. Hvad er det med motorcykler, der har fanget dig? Jamen, det er jo fascinerende. For det første er det jo nogle glade mennesker, vi skal arbejde med hver dag. Og så er det altid dejligt at stresse af på sin motorcykel, når man har fri fra arbejde.
Hvad har I så taget med her fra standen i dag? Jamen, vi har taget vores to største mærker med, som er Kawasaki og Suzuki. Og der har vi taget for eksempel en custom cykel med her, en 1700 Kawasaki. Er det noget af det nye Kawasaki at komme med? Nej, det er det ikke. Det er en, der har kørt i nogle år, den her. Og som stadigvæk kan fås i flere forskellige varianter. Hvis sådan en som mig skal ud og starte med at køre motorcykel, har I sådan noget her, der vil være en god startmotorcykel? Helt sikkert, ja. Nu er det også meget et spørgsmål om, hvad man er til af type af motorcykel. Og nu er du jo også ved at være en voksen mand. Hvor gammel er du? Jeg er 29. Så må du simpelthen have lov til at køre på, hvad for en det skal være af dem her. Men som startmotorcykel, hvis man er til lidt custom, så kunne sådan den nye model her fra Kawasaki, som er en rigtig god sælger i år, og en meget, meget fin motorcykel. Den er meget let at håndtere, har utrolig gode køreegenskaber og ABS-bremser. Og ja, en god motorcykel, hvor man får meget for sine penge. Det er sådan, at vi har haft valg i går, jamen så skulle den nye kørekortregel jo træde i kraft her, når de træder til jer. Ja. Vil det så sige, at en på 18 kan komme op og køre på sådan en stor maskine her? Nej, ikke umiddelbart. Som jeg lige har forstået den nye lov, så bliver det sådan, at man som 16-årig kan få en 125 og så med 15 heste. Og så kan man som 18-årig opgradere sit kørekort og så få en motorcykel med 48 heste. Så det er ligesom i Sverige og i Tyskland? Det bliver ligesom alle andre EU-lande, som vi sammenligner os med, og jeg synes, det er et rigtig godt initiativ. Og bestemt bliver det godt også for ungdommen, fordi vi har nogle rigtig dygtige unge mennesker, som sagtens skal køre en 125'er. Og vi får nogle rigtig gode motorcyklister ud af det, når det er sådan, at de kommer i gang med at køre lidt større. Noget af det, der trak mange gæster, var en ombygget barstol med en V8-motor. Eller denne ombyggede folkevognboble. Det, der gør, at en trike, det er, at den er indregistreret som en bil. Det vil sige, at du kører med bilkørekort. Du skal have sikkerhedssele på, som du kan se bagpå, og du kan køre uden styrthjelm. Og også alt udstyr, alt det krom, du kan se, det er noget, man selv vælger. Når man bestiller sådan en, så vælger man selv helt nøjagtigt, hvad der skal af udstyr, og hvordan den skal formes, om det kun skal være til én person, til to personer, eller til tre personer, som den der er. Farven vælger du også selv. Den er jo så bygget op over en folkevogn, en folkevognboble. Den har en 1300 motor, så gearkasse og motor og bagtøj, det er fra en folkevogn. Noget af det nyeste inden for motorcykler er eldrevet motorcykler, ligesom denne KTM, som Jensen Motorcykler fra Horsens havde med. Vi har stort set hele KTM's program. Vi har lige på enkelte, vi har lad blive hjemme. Vi har blandt andet den her Freeride E, som er på el og er rimelig ny inde i alt det her. Men en super fed maskine. Og billig transportmiddel. Hvornår man begyndte at lave crosser i el? Jamen, Zero har gjort det i nogle år. KTM er først kommet med det her inden for de seneste par år. Og de har nogle flere ampere, end Zero'en har, men de kører heller ikke helt så langt, men alligevel, hvis du giver en rimelig god gas, så har du da 25-30 km i sig. De er 100% miljøvenlige. Du har ikke brændstof, du har ingenting. Det er bare ren el. Den står jo der til 87,9 på plader. Og så har du et køretøj, hvor du ikke skal tanke. Det eneste, det koster, det er lidt strøm at lade den op, det er det. Og det er nemt nok at lave den om til at kunne køre på vejen? Jamen, der er jo ikke nogen afgift på. Så 87,9, så har du en, der er klar på gaden. Og om lørdagen var der fællestur rundt i Horsens Opland. Trods et lavt antal gæster på festivalen, har man allerede tilkendegivet, at begivenheden vender tilbage i 2016.